jeg synes jo, det er et kæmpe privilegie at få lov til at arbejde sammen med dig. Det er noget nyt. Det er et par år siden, jeg kom her til skolen. Men jeg kan jo huske dig fra min ungdom, hvor du var DJ på Parkhuset, hvor man kom og svingede skinkerne. Og så synes jeg jo, det er kæmpe skønt at få lov til at være sammen med dig nu her i et professionelt lærerliv, hvor vi kan lære rigtig meget af hinanden. Og så ved du alt om musik, og det er jo også fedt. Og så har vi jo en fælles kærlighed til Robin. Så skal du have den her. Tak skal simpelthen. Du have. Det var så lidt. Jeg skal prøve at gøre mit bedste. Med alle de historier, Jan har fortalt, så bliver det en rigtig interessant udsendelse. Så derfor vil jeg gerne give dig stafetten. Tak skal du have. Tak. Jeg glæder mig egentlig til at høre, hvad Chris har at fortælle om sin dagligdag og sit liv. Så værsgo her, stafetten til dig. Tak skal du have, Jan. Tak for de pæne ord. Det vil jeg da også glæde mig til at fortælle lidt mere om til dels mit arbejde og hvordan det ligesom endte her. Tak. Ronny er en super kammerat. Jeg har lært at kende igennem Roundtable på Møn, hvor Ronny også er medlem, og jeg er medlem. Ronny er en rigtig god kammerat i klubben, og har også lært ham at kende uden for klubben. Han er meget sympatisk, gut, med talegaverne i orden, bruger også en del med lokalpolitik. Og selvom vi er i Vordingborg, hvor du også bor nu, så er du stadigvæk din rødder plantet på Møn. Så derfor så glæder jeg mig til at høre din historie. Tak for det. Værsgo. Tak. Jeg har erfaret, at hun arbejder med de her verdensmål, FN's verdensmål. Og så er jeg meget spændt på at se, hvordan man i en eller anden fasong for de her flotte ord omdannet til noget konkret handling. Det synes jeg er meget spændende. Det synes jeg kunne være sjovt at høre noget mere om. Jamen altså, jeg vil gerne sige tusind tak. Det er en ære at få lov at modtage den her stafet. Og jeg ser rigtig meget frem til at få lov at prøve at give et eller andet form for svar på det, du også synes er spændende. Så tusind tak for det. Det glæder mig til. Velkommen til TV Møn stafetten. Vi er i dag i Hårbølle på den anden side. Det får en nærmere forklaring. Her er vi, fordi Katrine Ohm Dietrich, du har valgt at give stafetten her videre til Elisabeth Kiss. Og hvorfor skal Elisabeth have anerkendelsestafetten? Jamen, hun skal have stafetten, fordi jeg gerne vil anerkende hende for tre forskellige ting. For det første så vil jeg gerne anerkende dig for at være en meget dygtig kunstner. Både hvad angår idé og udtryk og farver i tekstil. Og så vil jeg gerne anerkende dig og også din mand i virkeligheden, Morten, for at vi flyttede herned på samme tid i 2017. Mm. Og for at have taget opgaven op med at skabe et visionært projekt og gå efter det, som I synes er vigtigt som kunstnere, og dermed have skabt biennalen på den anden side, som allerede har været gennemført to gange. Og den sidste ting, det er, at jeg også synes, at samtidig med, at I arbejder på jeres sådan kunstneriske ting, som måske ikke er lige noget, som alle forstår, så arbejder du også med kommunikation og projektudvikling i Møgenshallerne og er med til at skabe noget for os alle sammen her på Møgen. Så derfor skal du have den her. Tusind tak. Jeg bliver meget rørt. Tak. Skal vi gå ind? Vil du med ind? Mm. På den anden side. Og tak for din indsats, Katrine. Jamen selv tak, og god fornøjelse. Tak. Kis, nu er vi kommet om på den anden side, og Katrine sagde noget om, at I lavede et visionært projekt, en biennale. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo, det kan jeg godt. Nu står vi her faktisk på grunden, hvor på den anden side jo findes og er startet, og laden er blandt andet en del af det her. På den anden side er sådan set et projekt, et kunstprojekt, hvor vi arbejder med eksperimenterende og udviklende kunst, som er stedspecifikt, det vil sige, at vi arbejder med kunsten her på land, som skal forholde sig i virkeligheden til også det landbrug, vi er omgivet af, og den moderne, i virkeligheden, kontekst, der også findes i altså de udøvende kunstnere, men også forholde sig til, hvordan den kunst er her på landet. Og her på landet, det er altså, der er en firlængegård, hvor I bor, og det kommer vi til at snakke lidt mere om. Ja. Og laden, mm-hmm. Plakaten, og det er, ja. Det er en biennale, I har haft her. Ja, det vil sige, nummer to, ikke? Det er nummer to, det vil sige, at det er anden gang. Vi gjorde det i 2018, første gang.
sat det i gang. Og det handler også i virkeligheden meget om, at stedet er stort sted, så vi jo synes, at det ville være oplagt at invitere andre ind til stedet og i huset og udvikle på, hvordan kan man også bruge det her sted. Så i 18 var det sådan en åbning og en fejring og en overgang til at sige, nu har vi det her landbrugssted, som har været svinefarm blandt andet, til nu skal det være en kunstfarm, om man vil, kunststed. Så det var, der hyldede vi ligesom overgangen, og flere musikere og kunstnere arbejdede med, også stedspecifikt, men arbejdede med kunst på stedet, altså forholdt sig til rørene her og stallen, lavede installationer og kunstværker på her, på stedet her. Mm-hmm. Så det var det, vi gjorde i 2018. Ja. Så har vi jo lige holdt en her for en måneds tid siden, som hedder Stofskifte, en kunstnerisk manifestation, som jo så er anden gang, og som ikke handler om overgangen, men som handler om faktisk at manifestere os her som kunstbiennale. Og biennale refererer til, at det kun er hver andet år. Også det handler om at kunne gå i dybden med tingene og arbejde med det, ja, dybere end kun sådan hvert år, og så skal man skynde sig. Det handler også om, at vi inviterer kunstnere fra hele landet, og fra, eller, ikke kun her fra Hobbel, men også lokalt, og fra verden, det vil sige udlandet også, som arbejder med det her, og arbejder med stofskifte, altså det her organismebegreb, som ting som en helhed i forhold til kunst. Ja, fordi stofskifte, det er jo noget med, altså, ja. Der har noget med fordøjelsen at gøre. Ja, det har det. Men det kan også godt være, hvordan man kigger på kunst, eller hvordan man kigger på samfundet, hvordan man kigger på livet. Og det kan sagtens bruges i kunst, fordi kunst stiller spørgsmål. Kunst stiller spørgsmål omkring, eller kan stille spørgsmål til, hvordan er vi i verden? Hvordan agerer mennesker imellem hinanden? Og hvordan fungerer stederne? Hvordan, altså have den kritiske blik på os. Hvordan udvikler vi os som mennesker, som helhed og som organisme? Nu synes jeg, vi skal skifte, ikke stofskifte, men skifte ja. Placering, ja. Fordi du talte om landet. Skal ja. Vi ikke prøve om at se, jo, hvordan det ser ud ja. Herom? Lad os gøre det. Hvor du sidder og laver noget kunst også. Ja. Det gør jeg. Men Eva, det kan være, at du skal med herop og sidde ved den udsigt, vi har her ved grænsen af marken, hvor vi sidder ofte. Ja, vi er da virkelig kommet på landet. Men det var også det, I ville, ikke? Jo, det var en med vilje. Hov, jeg skal lige flytte den her. Det var med vilje. Så jamen, skal vi ikke have sådan historien, hvordan I er endt her? Altså, man kan godt høre, at du ikke er født og opvokset på Møn. Det kan man godt høre. Jeg er opvokset på Fyn, opvokset i Odense, sammen med min mor og så min brødre. Jeg har tre brødre. Tre brødre. Hvad nummer er du? Jeg er nummer et. Du er nummer et, ja. Yes, mm-hmm. Jeg er den store. Ja. ja, det var sjovt. Ja. Og så vil jeg gerne, faktisk rigtig gerne væk fra landet. Jeg er opvokset delvist i Odense, og så lidt senere flyttede vi på landet. Hvor vi boede i Søndersø. Og det er jo hårdt for sådan en ung pige, faktisk. Altså at bo i byen, det er en ting, og så komme på landet, det er jo noget helt andet. Var du teenager på det tidspunkt? Jeg var 10, da vi flyttede. Så jeg har fået byen som lille, ja. Og så fik jeg landet, da jeg var de der teenager. Og det er jo sådan, så vil man jo også gerne lige tilbage til byen, eller i virkeligheden opleve og forstå og få noget andet kultur. Fordi det der landkultur, det provokerer jo de fleste teenager, inklusive mig selv. Så efter jeg havde været på efterskole, gymnastik efterskole, så fandt jeg ligesom ud af, jeg har altid arbejdet meget med mine hænder, jeg har altid arbejdet meget med udtryk, jeg har altid arbejdet meget omkring sådan følelser og bearbejde, hvad der foregår i mit hoved, men også i mit liv, fortolkninger af ting i mit liv, og få det ud. Altså, så jeg skrev allerede sange, da jeg var 10-11-12 år, altså med musik, guitar, ikke? Og digte og sådan noget. Billeder. Ja, tegnede rigtig meget, og var i det hele taget sådan i den der kreative proces. Det har ligesom altid været en del af mit liv. Så det var meget oplagt for mig, at da jeg så kom i gymnasiet, gik det op for mig, okay, det her, det er det, jeg vil bruge min tid på. Og, altså det med at bruge hænderne? Jamen det med at undersøge, altså sådan former, farver, materialer, og på det tidspunkt, der troede jeg, okay, altså, det er også igen, hvad bliver man præsenteret for, når man bor på landet. Jeg gik så i gymnasiet i Svendborg, som er en lidt større by, og fik heldigvis præsenteret andre alternative livsformer også.
men der fik jeg blandt andet design i gymnasiet. Det kunne man få dengang, og det kan man sikkert også nu. Men der er ikke mange gymnasier, hvor man faktisk kan få det fag. Mm. Så jeg var sådan, jeg tænkte, okay, men jeg skal faktisk være beklædningsdesigner. Jeg tænkte, jeg skulle arbejde med mode, med tøj og lave det. Så det optog mig på det tidspunkt. Og så besluttede jeg faktisk efter gymnasiet, at jeg skulle simpelthen læse til skrædder. Læser man til at blive skrædder, eller er det sådan en mesterlærer? Det er faktisk en mesterlærer. Det er rigtigt. Jeg var hos Kirsten Algren, hedder hun. En meget skrap dame i Odense, hvor jeg var noget tid. Jeg var blandt andet også på en anden, sådan en beklædningsfagskolen hedder den, som også er sådan forebyggende. Efter jeg havde været hos hende, sådan en forebyggende til, at man kan søge ind på en videregående uddannelse, hvor man kan blive præsenteret for forskellige andre medier, altså såsom tekstiltryk eller tegning eller mode, sådan i en lidt større skala, fordi skrædderiet er meget ned i det minutiøse, ned i håndværket, hvor du lærer at lave en perspoleret lomme, og du lærer at lave den der nederdel. Men hun var meget, meget gammeldags, den her Kirsten Algren. Hun inspirerede mig ikke rigtigt, faktisk. Jeg har lyst til lige at spørge, ja. Var din mor sådan inden for håndværk? Ja, det var hun. Hun var faktisk også tekstildesigner, vil jeg ikke kalde hende, men hun var tekstilkunstner. Hun arbejdede med, hun tegnede rigtig meget, og hun vævede, og hun lavede meget, meget store tæpper, men hun hæklede meget. Min mor var meget syg hele mit liv. Jeg er født ind i, at hun var psykisk syg. Så det var hendes, man kan sige, en form for medicin, at hun faktisk altid hæklede, altid arbejdede med farver, altid tegnede og altid var i en sådan form for kreativ proces. Så ja, man kan sige, på en måde har jeg fået det ind med modermælken. Ja. Men det var også, altså det har ikke været sådan, det var ikke fordi jeg kiggede på hende og sagde, nu skal jeg det samme. Mm. Og det var heller ikke sådan, at jeg kiggede på hende og tænkte, jeg skal det modsatte. Nej. Fordi det var, hun havde jo også et svært liv, altså, så der var også noget omkring, hvordan, altså i virkeligheden bare lade hendes rum være, og så skal jeg finde mit rum, hvordan er det, jeg skal være. Mm. Altså, og det var derfor, jeg undersøgte mange ting. Altså, der var også en tid, hvor jeg i virkeligheden var undersøgende omkring, om jeg skulle være meget med idræt. Jeg gik på den her gymnastik efterskole, så jeg har været meget fysisk aktiv også, og undersøgt altså hele mit liv omkring i virkeligheden vild idræt. Jeg har været meget på det ekstreme, altså bungee jump. Jeg har kastet mig ud fra bjerge og var optaget af at surfe og gjort sådan nogle mere lidt vilde ting, sådan inden fra det der fysiske ting, fordi det var også en side af sådan et kreativt liv, tænker jeg. Ja. Ja, jeg får lyst til at spørge, hvorfor? Hvad der driver dig til at gøre de der vilde ting? Jamen, det handler om at mærke livet. Mm. Det er der ingen tvivl om. At have haft sådan en opvækst, hvor der også, der har helt klart også været udfordringer ved at have en psykisk syg mor. Det er ingen hemmelighed. Så jeg har også skulle arbejde med, hvad er min balance i mig som menneske? Hvordan mærker jeg min egen grænse? Mm. Så fordi at jeg har haft en mor, hvor grænserne har været mere flydende, så har jeg skulle øve mig i, hvordan er grænselandet for mig? Hvor sidder min fysiske grænse? Hvor er min kreative grænse? Hvor er min kognitive grænse? Og så videre. Så har jeg lyst til lige at spørge, hvad var så det vildeste? Altså, hvor gik grænsen? Hvor jeg virkelig... hvor du sagde, okay, nu er vi nået til kanten af, hvad jeg... Jamen, jeg vil sige, det var ikke, fordi den blev tydelig for mig, før jeg fik børn. Men jeg vil sige, efter jeg har fået børn, der er der ting, jeg ikke kan gøre mere. Altså, jeg har ikke lyst til... jeg vil aldrig springe bungee jump igen. Det er der ingen tvivl om. Jeg har også lavet sådan virkelig dybdedyk ned på 40 meter. Det har jeg heller ikke lyst til mere. Altså, det vil også sige, det var vildt. Altså, det var fantastisk, meget, meget smukt. Men jeg behøver ikke at gøre det igen. Man kan opleve det samme ned på 2 meter, mere eller mindre. Men jeg skulle, det var en del af min proces for at komme herhen til at blive mere og mere helstøbt og undersøge min egen form. Så det er der omkring. Det er de 40 meter og de 60-15-20 meter, eller hvad det er. Ikke? Så det er noget med nogle skalaer for mig, ikke? At arbejde med det fysiske. Det er måske stadigvæk det, du egentlig gør her med kunsten, altså søger nogle grænser og udforsker. Ja, det kan man godt sige. Jamen, det er det helt sikkert. Og det bliver mere og mere tydeligt, at det også er det.
Men der er klart, der er jo forskel på at være ung og vild og bare gøre alting, uden at måske at være velovervejet, men også være i en kunstnerisk kontekst og proces, hvor man arbejder med tingene bevidste, og lidt langsommere også. Det handler også om noget med tid, ikke? Mm. Hvor før der kunne det måske handle om, at det bare skulle gøres, fordi det måske også havde noget sejhed over sig, men hvor nu er det mere den dybere en dybere forståelse af menneskeheden og af virket, altså hvis vi snakker om mit tekstilvirke, altså hvor jeg meget undersøger farver og sætter tingene sammen, i virkeligheden collagebegrebet, altså sammensætning af forskellige diversitet i virkeligheden. Prøv lige at stoppe der, fordi sådan som du sidder der, blå bukser og grøn stol og rød trøje, ja. Og så tager lige strikketøjet der, ja. Der er også et eller andet, ja, specielt ved det. Ja. Ja, det er jo igen, ikke? Det er noget med rester også. Det er noget med rester, ja. Ja, men og det er også meget det, som, og det er jo igen, tror jeg, produktet på en eller anden måde af mig. Det her med sammensætning af mange forskellige ismer eller ting, altså, som så gør det hele billedet, ikke? Og det er jeg nok også i virkeligheden, sådan lidt af det her, og lidt af det her, og lidt af det her, og lidt af det her. Så, og samtidig med det også det, jeg arbejder med, fordi det er det, der er undersøgelsen. Hvad betyder det, når man så sætter de her helt ukendte eller almindelige ting sammen, så bliver det til noget nyt og tredje, når det så er den her collage, eller striktøjen, eller det vævede tæppe, eller... Så hvad er det lige præcis der, som gør, at Katrine siger, at du er en dygtig kunstner? Altså, hvor kommer kunsten ind der? Er det de der... Er det noget med at prøve noget nyt, eller noget våget, når man sætter de ting sammen, eller hvad... Hvor skelner det? Ja, det ved jeg. Det er jo i virkeligheden... Jeg kan jo ikke svare på Katrines vegne, hvad hun mener er den gode kunstner. Jeg kan jo fortælle, hvad jeg arbejder med, og hvad jeg er optaget af. Mm-hmm. Og jeg arbejder meget bevidst med farvevalg, og jeg er meget, meget bevidst med sådan den der kommunikative i virkelighed form og åbenhed. Og så er ærlighed også sådan en vigtig ting. Altså det lige til i virkeligheden, fordi der er også mange ting, der er enormt komplekse i verden. Og også i mit liv og det, jeg har oplevet, er der mange ting, som er utrolig besværlige og i virkeligheden svære at formidle eller forklare. Hvor jeg godt kan lide, at det i virkeligheden bliver omsat til noget enkelt. Og så sådan noget med biennalen, det er sådan lidt mere abstrakt, hvor I det kan man godt sige, ja. Er mange om ja. Det. Og der er en stor kompleksitet, kan man sige, i det. Ja. Og så bliver, kan man sige, mit take på det måske, at jeg arbejder sådan med den grafiske side og den der kommunikation, hvor jeg prøver at bryde det ned til sådan enkelte elementer, som er mere forståeligt. Om det så lykkes, det er jo så det store spørgsmål om. Kender lokalsamfundet? Forstår de overhovedet, hvad det er, vi arbejder med? Ja, men det ser jeg som en opgave, en fornem opgave for min side, eller for os, at, ligesom at få kommunikeret noget meget komplekst og gøre det til noget enkelt og forståeligt for nogen. Ja, fordi som nogen kan se, eller som vi kunne se på tv her, så står der en dør, ja, ude midt i det hele. Yes. Og så står der bare på den anden side. Ja. Og så kommer der en bonde forbi der og spørger sikkert. Hvad sker der der? Hvad sker der der? Hvad er meningen? Jeg synes bare, det er sådan et super enkelt billede på netop at flytte dig fra én ting til noget andet. Altså, og når du fysisk skal gå ind igennem en dør, så kan du ikke undgå at lade være med at grine over det, når der ikke er andet. Men det er jo de her synlige eller usynlige grænser, som så lige pludselig bare gjort tydeligt. Så det handler igen om grænsen, om nu er du på den anden side af døren. Og hvad sker der så? Altså, det er jo også et interessant... På den anden side kan man også sige, altså, der er også begrebet. Det er jo i den grad også ud fra begrebet. Ja. At sige, at på den ene side har vi det her, og på den anden side har vi det her. Altså, det er da klart. Og der er da også en sådan snak omkring, vi har Hårbøllehuset her, og så har vi over på den anden side, af gaden, ja, eller... Ja. Ja, jo, så der er også en leg med ord omkring det, og... Ja. Men også meget, altså, i virkeligheden tænker jeg også meget på Alice i Eventyrland, altså det her med at gå ned i the rabbit hole. Mm-hmm. Hvad sker der, når man går ind? Ja. Ja. Det ved man faktisk, ikke? Det vidste I vel heller ikke, da I flyttede på landet, fordi nu kan vi jo se, at du sagde, at på et tidspunkt, så skulle du bare væk fra landet. Ja. Så lad os prøve at hoppe tilbage, sådan kronologisk. Ja. Du har haft frygten skrab der, og ja, det var ikke så inspirerende. Nej, og så flyttede jeg til Norge efter min tid på den anden skole der. Jeg skulle lige væk, skulle
faktisk spare nogle penge sammen. Og så efter det, så flyttede jeg til København. Fordi jeg vidste godt, at jeg skulle til byen. Jeg skulle ind og uddanne mig. Jeg skulle ind og blive god til det, som jeg troede, jeg skulle være. Beklædningsdesigner. Mm-hmm. Så det var også oplagt for mig at søge ind på designskolen. Men jeg, kan man sige, fik heldigvis afslag første gang. Og jeg siger heldigvis, fordi at så havde jeg også tid til at overveje, at det er det, jeg skal. Fordi så gik jeg på en anden forebyggende skole i noget tid, og fandt ud af, at i virkeligheden så kredser min jeg om det, jeg er optaget af, meget mere om materialet og fortællingen, og ikke kun kroppen. Altså der selvfølgelig jeg er stadig optaget af det her kroppene imellem, men i virkeligheden så vil jeg også gerne nørde endnu mere ned i, hvad er det her for et materiale? Fordi nu har jeg jo, kan man sige, arbejdet med at putte tøjet på kroppen og forme det og lave en fortælling omkring det. Ikke sådan, at det blev på højt niveau, men nok til, at jeg i hvert fald kunne gå ind i, okay, jeg vil hellere og mere ned i materialiteten omkring det og farverne. Så derfor så fandt jeg ud af undervejs med, at jeg undersøgte og gjorde mig bedre, at jeg faktisk kunne søge ind på tekstil i stedet for. Mm-hmm. Altså søgen på tekstillinjen? Ja, det hedder tekstillinjen, hed det vist dengang. Inden for hvad? Inden på hvad? På designskolen. På designskolen. Kunstakademiets designskole hedder det, ja, okay. Som ligger inde i København. Det lå på Østerbro, dengang jeg kom ind, og så flyttede den så ud til Holmen, hvor jeg også tog afgang. Jeg var mega glad, altså, fordi det var en dream come true. Altså, det havde jeg jo drømt om faktisk i mange år. Altså, det var en stor ting. At få lov til at komme på en videregående designuddannelse, hvor man skal netop igennem hele det der nåløje. Altså, det er ikke enkelt at komme ind, vel? Altså, det er få, der kommer ind, og mange, der søger, ikke? Og det er jo en 5-årig uddannelse. Men vi fik faktisk 2 børn, mens jeg studerede derinde. Mm-hmm. Jeg var mere optaget af at undersøge og være i den kreative proces, end jeg var at få børn og tænke sådan fremadrettet på den måde. Der var ikke sådan en plan. Jeg forestillede mig virkelig meget mere, at jeg skulle karriere. Mm-hmm. Men så mødte jeg Morten, og vi blev meget forelskede og meget glade for hinanden. Og han var meget sådan, jamen, vi skal da have børn. Og ja, det skal vi. Det skal vi. Og det fik vi jo så også ret hurtigt. Vi havde jo kun været sammen i 3 år, da vi fik Lila. Det var faktisk også super sundt for mig, fordi på designskolen, der var jeg bare fra 8 morgen til 11 aften nærmest hver dag, inden vi fik børn. Mm-hmm. Og måske havde jeg svære ved at, der vævede jeg måske lidt mere rundt, vævede, men jeg havde måske svære ved egentlig at beslutte, hvad jeg ville. Mm. Så det var, og når man får børn, så skal man jo hente dem efter x antal timer i institution. Så er det ikke noget, jeg ikke har fundet ud af noget, når jeg har været der i 7-8 timer. Man kan sige, det tager også noget socialt, når man har børn. Altså sådan er det jo. Mm. Det har en pris, men jeg er glad for det, altså, fordi det fik mig til at fokusere på det, jeg ville. Så jeg er lidt spændt på, hvornår drømmen der om at flytte på landet, hvornår den opstår. Ja, men det gør den. Vi fik Ava der, og så tog jeg afgang. Og så gik der nogle år, hvor vi arbejdede. Morten og jeg lavede faktisk et samarbejde, hvor vi arbejdede sammen sådan med hans take på, han er jo film- og mediemand. Og jeg kommer fra designskolen og har optaget om farver og tekstil, hvor vi lavede sådan en crossover kunstnerisk udfoldelse, som vi kalder Konto, hvor vi faktisk laver store installationer og kunstfilm og i det hele taget undersøger sådan det felt, der er imellem os to. Jeg kan da godt lige springe nu nogle år frem. Bare for at sige, at I har lavet noget over i Vordingborg, noget helt konkret sammen. Ja, det har vi. Der har vi lavet noget til de røde løbere. Der har vi lavet 2 projekter, der hedder Præstens Skildpadder, som er nogle sten, dekorerede sten, der ligger ned i Kviklisøen, eller hvad er det mere, de kalder den park? Ja, parken i hvert fald. Og så har vi lavet noget nede ved Iselingskolen, vi kalder Tingsted, som også er dekoreret sten, hvor vi i samarbejde med eleverne har dekoreret sten, altså udvundet nogle historier fra omkring det der område, og så tegnet dem og skåret dem ned i stenene og malet dem. Som sådan et permanent værk, så det står derinde. Ja. Så man kan sige, det Katrine sagde om, at du favner bredt. Ja. Det gør du. Ja, det kan man sige. Hvordan var det så, at drømmen om at flytte på landet, den kom? Jamen,
den her kontrast med at bo i byen og alt for mange informationer og en hverdag med børn og dyr atelierplads hobede sig ligesom op og blev til mere og mere, at vi har brug for at komme væk, vi har brug for at komme ud til vandet, vi har brug for højt til, til loftet, skulle jeg til at sige, himmel, høj himmel, store, lange vidder, man kan se. Kunne se langt. Yes. Ja. Vandet tæt på, vi vinterbadede i mange år, Morten og jeg. Så skulle vi på landet. Det var det ligesom, klart. Det var det. Og hvordan og så blev jeg i øvrigt gravid med det tredje barn, og så var jeg sådan, okay, nu skal det være nu. Ja. Så inden for et halvt år fandt vi det her sted og flyttede. Helt tilfældigt? Nej. Vi har delt atelier med en fyr, der hedder Søren Rågaard i København, som var flyttet herned, og som er venner med flere andre hernede. Og vi havde undersøgt, at det skulle være ikke for langt fra København, tæt på vandet, og det opfylder ligesom de ting, og vi skulle have plads. Det kan det her. Så derfor er vi her nu. Så hvordan har det så været at omplante sig fra storbylivet? Fantastisk. Jeg fortryder det overhovedet ikke. Det er det eneste rigtige. Det kan godt være at køre lidt mere bil og køre mindre på cykel. Til gengæld har jeg nogle vider. Jeg har vandet, og der er et fantastisk lokalmiljø. Der er nogle dejlige mennesker, der bor her. Vores børn kan få den der have der, de kan få de der ting, og vi kan få atelierplads. Og vi kan arbejde med det her større skala-projekt med på den anden side. Ja, det her visionære, altså havde I drømt om det inden, eller er det noget, der, altså, er det noget, der vokser? I har også lavet en sø, og I har lavet en have, ja. Eller hvad hedder det, en skovhave? Og... Ja, vi er i gang med at lave en skovhave, det tager jo mange år. Mm. Nej, det var ikke planen. Det var egentlig planen, at vi skulle have et mindre hus, hvor der selvfølgelig var atelierplads, men så blev det her hus, vi forelskede os i laden. Man måtte også indse, at vi kan jo ikke bare have den her kæmpe stald på, jeg ved ikke hvor mange tusind kvadratmeter, og have det til os selv. Så det indbyder meget, stedet indbyder meget til sådan en, nu når det ikke skulle være netop de der mange tusind svin, der skulle være her, hvad er det så, vi skal arbejde med? Og kunsten er jo en del af vores arbejde, og hvem vi er, så giver det god mening at arbejde med kunsten på den måde. Og så inddrage andre. Så det er i virkeligheden også ting som en kollektiv ting. Og en del af stallen, den gamle svinestal, den har du lavet om til atelier. Ja. Med en meget speciel gulv, som er et kunstværk i sig selv. Ja. Det vil sige, Morten har bygget atelieret. Der var jo kaniner der for 2 år siden. Men nu, nu er der ligesom et færdigt atelier, hvor jeg har malet kunstværk. Jeg har malet farver på. Og det er også det er igen sådan en undersøgelse i en ting er mit farvesprog og at man kan sige at jeg kaster nogle farver ud i et rum, men det handler meget om også at sige at der er en balance i det, men det er også noget med at bryde rummet og hvordan bruger vi rummet når vi er der, når der faktisk er de her farver som er malet på den her måde, fordi det påvirker os. Det er helt klart at uanset hvad du sætter ind i et rum og hvad farver de har, så gør det noget ved hvordan vi er som mennesker. Så det er sådan, det er både sådan en det her, det synes jeg er smukt, men det er også sådan en skubben til min egen bevægelse og min egen udvikling. Altså, hvad er det, jeg vil? Altså, stille spørgsmålstegn til, nu går jeg ind i det rum, altså forholder jeg mig til, at den er grøn her, gul her, eller blå her? Og en af de ting, du ville, det var at stille en fin, stor, gammel væv op med hjælp fra en lokal. Ja, Bente Egedorf har hjulpet mig, den lokale hårbøllevæver inde. Jeg kan hjælpe sådan her. Jeg kan hjælpe sådan her. Det er tydeligt at mærke, at du brænder for en hel masse forskellige ting. Men ja. Der er en stafet her, ja. Så jeg er spændt på at høre, hvem du har valgt at give den videre til. Ja, den har jeg valgt at give videre til Janne Schäfer, som er en faktisk tysk billedkunstner, som er flyttet til Møn nu for en del år siden, men for nylig har købt hus i Vindebæk. Tak for det, du bringer her til Møn af spændende ting. Det glæder vi os til at se fremover også. Ja. Tak fordi du tog imod TV Møn.